For mange hundrede år siden i Holstebro levede der en konge med hans dronning og hans prinsesse. Men Holstebro havde et problem. For ved siden af byporten, der herskede en mægtig drage, der hver dag åbnede sit store gab ud mod Holstebro. Og ud kom den frygteligste ånde, nogen nogensinde havde oplevet. Ja, den var så frygtelig, at ved en enkelt indånding af denne ånde faldt folk døde om. For at løse det, ofrede Holstebro et menneske hver dag. Og valget af mennesket foregik selvfølgelig igennem en lodtrækning, og en dag faldt loddet på prinsessen. Kongen han tiggede og bad for prinsessens liv, men folket protesterede og sagde, at hvis deres børn skulle ofres, så skulle hans også. Så afsted måtte prinsessen afsted mod dragen. På sin vej mødte hun ridderen Sankt Jørgen, der var udrustet med et skjold, et sværd og et lanse. Han hørte, hvorfor hun græd, og hun forklarede ham situationen og bad ham ride hjem igen, for ellers ville dragen også dræbe ham. Men han var netop kommet for at slå dragen ihjel. Det var i det øjeblik, de hørte en frygtelig lyd. Det var dragens jernskæl, der slog mod hinanden. Prinsessen hun gemte sig, og ridderen gjorde sig klar til kamp. Dragen for imod ham, og de kæmpede, og de kæmpede, og de kæmpede, indtil at ridderen faldt om på jorden, flamberet af dragens ild. Men der, hvor han var landet, sprang en kilde fra jordens indre op, og dækkede hans krop med kildevand. Og i løbet af natten helede det sårene, og om morgenen efter var han klar til kamp. Dragen, der var skeptisk, men kampklar, for imod ham, og de kæmpede, og de kæmpede, og de kæmpede, indtil ridderen faldt om på jorden, gennemboret af dragens sylespidse hale. Men han var landet under et vakkert æbletræ, og dugperlerne fra æblerne faldt ned på ham i løbet af natten, og helede sårene, og morgenen efter var han klar til kamp. Dragen, der nu var i chok, men dog kampklar, for imod ham, og de kæmpede, men ikke særlig længe, før dragen slugte ham. Og der var ridderen inde i dragens mund, indhyllet af mørke, og det var der, han jordede sit lange sværd op i dragens gane. Og dragen faldt om på jorden, død og med åben mund. Og ud kom ridderen, og ud kom prinsessen fra gemmestedet, hvor hun havde betragtet kampen. Og rygtet om dragens død spredte sig hurtigt til Holstebro og til kongen. Og prinsessen og ridderen kom hjem, og prinsessen blev modtaget med kys og kram, og ridderen med guld og elfenben. Men der sagde han, at man aldrig skulle glemme de fattige, og delte det med dem. Og ellers festede Holstebro og fortalte historien om prinsessen, Sankt Jørgen og dragen.